kurset er et 6-ugers kursus, der hedder brugervenlighed og grafisk design, hvor vi arbejder med brugervenlighed gennem grafisk design. Vi starter fra bunden i alle programmerne, så alle kan være med. Og så i slutningen af kurset er der mulighed for at gå op til en eksamen i det her akademifag, der hedder brugervenlighed og grafisk design. Jamen, det gør ledige, der er berettiget til et 6-ugers kursus, og det kan være ledige fra alle mulige brancher. Vi har alt lige fra bibliotekarer til sælgere og kunsthistorikere og butiksassistenter. Så det er meget bredt, de er sådan i aldersgruppen fra 25 til 55 år. Jeg var arbejdsløs og havde muligheden for at få et 6-ugers kursus. Det her kursus var blandt de absolut mest interessante, der var. Det var fagligt relevant, både i mit arbejde, men også i mit privatliv. Det her kursus gav mig mod på at søge nogle jobs, som jeg længe havde ønsket mig. Og jeg er i dag teknisk projektleder hos Dynamic Web, der leverer webshop med integrationer til ERP-systemer og økonomisystemer. Jeg kan varmt anbefale kurset til andre. Det er både spændende og interessant fagligt, og det er en god mulighed for at møde spændende mennesker, der er i samme situation som en selv. Det her kursus giver dig både et socialt input, og det giver dig mod på at gå ud og anvende det, du har lært.